Hvis jeg går den vej med pigerne, den vej, så går du den vej. Og ingen piger. Jo! Den vej. Nej. Jeg vil have pigerne med. Jeg vil have pigerne med. Jeg? Nej. Jeg er så pigerne. Jeg? Nej. Mig? Nej. Ikke Nej. dig. Mig? Nej. Nej, jeg tager pigerne. Nej. Fuck dig, mand. Fuck dig! Fuck selv, mand. Så gør det! Med Robert, mand. Jeg vil også have piger. Jeg vil også. Nej. Hvorfor må du få med, så? For dem, for dig. Fuck klam til, man, bitches. Perfekt dem. Det står her på nettet, at der er en, et eller andet med en dreng, som er ude i den her, eller en skov, jeg ved ikke om det er den her, så jeg ved ikke om vi skal til at se hjemme, men først skal jeg altså lige på WC.